Hvordan agerer folk, når de bliver sat til at udføre normale opgaver, mens de er påvirket af alkohol? Vi har filmet 4 forskellige seancer, hvor de 2 forsøgspersoner samler en Lego-figur, et IKEA-møbel og et puslespil. Forsøgspersonerne har lige meget tid til at udføre opgaverne, og det er filmet på forskellige tidspunkter på aftenen. Eksperimentet vil altså demonstrere, hvordan normale opgaver bliver udført af stærkt berusede personer. Og herover der står der, at hvis vi er i tvivl, så skal vi bare ringe til IKEA. Og der er ingen så langt. Find 7 mere af dem her. Ja. 1, 2. Ja. 4. Prøv at høre. Prøv at se. Okay. Den bliver så ned. Prøv at se. Okay, 20. Den peger ned på den pil, der er ved siden. Prøv at se. Vi har manglet en. 3, 4. Jamen, jeg har bare ikke fundet noget, der passer med sådan der. Det her himmel, det er fucking svært. Fuck, jeg synes, det er svært. 5. Shit, der er mange. 6. 7. Og Ej, hvor er IKEA gode ved os. Altså, vi er enige om, at vi skal starte med trin 1, ikke? Skal vi overhovedet se, hvad vi skal bygge? Så er Okay, den er der. Hvad er det for en? det er ikke med en hel... Okay, men tom 4. Den her. Så sætter vi den oven. Præcis, hvorfor er der flere hjørner? Det her, det er fuldstændig modsat højskole. Det her, det insisterer på at fungere separat, i stedet for at fungere som en fælles enhed. Jeg kan ikke få den der i. Til gengæld har vi har fundet de rigtige dele, ikke? Du er fandme så klog, Clara. Det er rigtigt. Det er fandme rigtigt. Det synes jeg er rigtig fint. Jamen, det synes jeg også. Vi har lært, at vi skal være positive. Nej. Jo. Prøv at se. Kan du se, at den ikke sidder fast i hvide? Nej, Ja. prøv lige at kigge. Jeg tror, at du har ret, men vi skal Kan bare... du se, at den ikke sidder fast i den nederste? Ja. Theo. Nej, seriøst, Theo. Okay, sig hvad du vil sige. Okay. Prøv at se. Nej, men Thomas, på 1 gange 6 gange 1 gange 4. Vi skal lige være 1 gange 6 gange 1 gange 4. Jeg er altså godt i gang nu. Altså, det er bare som om, at der er nogle brikker, der ikke er der. 1 gange 6 gange 1 gange 4. Det er sgu da mig, der har noget. 1 gange 6 gange 1 gange 4. 1 gange 6 gange 1 gange 4. Stop forfra. Nej. Hør på mig. Vent lige. Sofie, ikke falde i søvn. Jeg skal hjælpe dig, Thomas. Nej, gå nu bare videre. Jeg går bare videre. Altså, det er som om, der mangler en brik. Kan vi spise os sådan? Skål! Theo. Thomas. Tror I har tape i en? Prøv lige det der. Giv mig det her. Nej. Vi starter forfra. Ja, prøv at give mig det der. Vi starter forfra. Du starter ikke forfra. Okay. Du skal... Det var en så god start. Hvor lang tid har vi? Hvor lang tid? Hvor var vi så godt tid?
mig. Jeg hedder Morten. Jeg hedder du. Hvad er det fucking klap? Vend tilbage. Det her er starten, okay? Ej, hvor er det klart, nu kommer til at lugte af fucking pis. Det er på 0, 3, 2, 1. Jeg viser lige, hvad vi har lavet. 3, 2, 1. Hej, jeg hedder Tilde, og jeg har lavet det her. Jeg kender ikke mere Thomas. Thomas er kram. Jeg kan fucking godt det her lort. Nej, Thomas! Skal jeg bare sige, det her er lort. Jeg svarer det der, Mark. Ingen af forsøgspersonerne formåede at løse den givne opgave. Skænderier, problemer med at holde på vandet og bureaukratiske tendenser var blot nogle af de fremkommende problemstillinger. Alkohol har altså en hæmmende effekt på henholdsvis koncentrationsevnen samt evnen til at samarbejde. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, my nigga? This mad city I run, my nigga. Brace yourself, I take you on a trip down memory lane. This is not a rapper, I'm slinging crack or moon cocaine.